That's actually difficult. Wow. Lige nu er jeg i gang med at arrangere en koncert for symfoniorkester, og det har jeg cirka 3 måneder til. Det er et meget gigantisk projekt, sindssygt omfattende. Det skal være 45 minutter, baseret på 12 taiwanesiske folkesange. Det vil sige, at jeg har et orkester på 50 mennesker, og det skal fremføres om 3 måneder i Taiwan. Opgaven lyder i at gøre det mindre taiwanesisk, mere vestligt, mere jazzet. We are trying to combine Asian music and Western music. For me, it's really important to figure out how do you actually play this. At have en melodi, som lyder taiwanesisk, og prøve at gøre det jazzet er praktisk talt umuligt. Can you understand what I'm saying? Det er arrangeret af mig, som ikke ved særlig meget om taiwanesisk musik. We have different language, but music can tell everything. Jeg har faktisk ikke dirigeret nok til at skulle stå foran et orkester, jeg ikke kender. Vi har kun 2 dage til at lære hele koncerten, og hvis vi ikke når det, så kan vi ikke holde koncerten i Taiwan. Alting er nødt til at fungere, og det ligger på mine skuldre. Forhåbentlig kommer der ikke for mange forhindringer i løbet af de næste par måneder. Ellers så kommer der ikke til at være en koncert.